Kufferten er jo en lille rød sag, og det som sundhedsplejerskerne kommer ud med, det er en kuffert som denne her. I kufferten, der ligger der sundhedsplejerskernes formål med at komme ud med den, for de har deres eget formål. Og det handler om sprog, og så handler det også om kulturtilbud. Sammen med det, der ligger der selvfølgelig, når det er et biblioteksprojekt, en dejlig pegebog. Og så ligger der noget meget konkret, og det er noget af det, som kendetegner projektet her, det er, at vi går helt tæt ind, at det skal være noget fysisk, at det, at man kommer med en kuffert og skal snakke om sprog, så har man også en fysisk ting, man tager fat i. Kufferten består jo så af mere end det her, som sundhedsplejerskerne kommer med. Den består jo af de oplevelser, som kommer fra bibliotekerne og fra musikskolen. Og så har vi så de her musikalske legestuer, som man bliver inviteret til i de forskellige områder. Der er simpelthen programmer for hvert dagplejeområde, hvor man så kan se, hvilke datoer man skal til musik og bevægelse, og hvilke datoer man bliver inviteret til en gratis koncert og en gratis teaterforestilling. Formålet med vores projekt er at gøre forældre nysgerrige på børnekultur, fordi det er så vigtigt, at man hvis man gerne vil have nogle nye brugergrupper, så er det utrolig vigtigt, at man får budskabet ud i familierne, sådan at familierne opdager, at det her det er noget spændende. Vi har jo utrolig mange eksempler på, at børn oplever kultur via institutioner og skoler, men det skaber ikke kulturbrugere, fordi den dag man går ud af skolen eller ud af børnehaven, så ved man ikke, at kultur det er noget, man selv skal opsøge, og så bliver man ikke aktiv kulturbruger. Projektet har jo kørt i 2 år nu, eller 1,5 år. Og det vi kan se, det er, at der hvor dagplejerne har været engageret mest, er det lykkedes bedst. En anden god ting, det er jo det, at sundhedsplejerskerne går helt ind i familien og sidder sammen med forældrene i en situation, hvor man har det her lille nye barn, hvor man jo simpelthen er parat til at gøre hvad som helst for, at det her barn skal få et godt liv. Og det er jo lige præcis der, hvor vi er anderledes, at vi kommer helt tæt ind på forældrenes følelser omkring deres eget barn.